Resting a grasshopper, so I can meet. Her ser vi så Lorte Kristoffer, som har tænkt sig at æde en græshoppe. Nu skal du sige det på norsk. Det er klamme svin. Sig det på norsk, Kristoffer. Og skal æta græshopper her nå, ikke sant? Bare kult med jævla kønt, ikke sant? Indmed. Ej, hvor er det stængt. Indmed. I'm Steve, and I'm the greatest grasshopper eater in whole Australia. And after that, we're gonna have to shake some chalks. Look at it. Jesus! Dejligt. Ned med den. Synk! Synk, og så skal du ned med vand. Ej, hvor Var det godt? Det var... Det smager lidt salt. smager kylling. Okay, det var så Kristoffer. Og faktisk så smagte det lidt... smagte det godt.